rimelig god forberedelse til det. Det er det, vi gør. Der var et besøg jeg ved, nu er jeg jo selvfølgelig musik, så husker jeg, at vi aftalte for at aflevere den udebane. Det er korrekt. Det er korrekt. Det var dejligt. Så kan jeg da lige huske det. Ja. Er det korrekt, at jeg gjorde det også, fordi han sagde, at I skal aflevere den udebane? Det var korrekt. Har jeg fået den udebane? Nej. Har jeg fået den udebane? Nej. Og så siger man til sig selv, hvorfor ikke? Det er fordi, at man er ved at uddanne sig selv i at være brud på aftaler eller noget. Så er I da ganske godt i gang med den uddannelse, vil jeg sige. Jeg er ikke sikker på, at der er eksamen i den uddannelse. Kunne I eventuelt tage jer sammen og få den lavet, eller hvad? Eller I kunne selvfølgelig også vælge, når du giver de andre tilbage, så kan vi bare skrive dem af og give mig. Det var da lettere. Må man det? Skal vi svare på det? Ja.